Jeg hedder Anders Sørensen, og jeg er 28 år. Jeg er medlem af Kommunistisk Parti og fungerer som sekretær for vores nationale ungdomsledelse. Magten over andre er klart associeret med noget negativt, mens den magt fællesskabet har over deres fælles fremtid og over den måde vi ønsker at leve på, ser jeg klart som noget positivt. De brede massemedier, og det er jo især tv, de forholder sig næsten udelukkende til sensationsnyheder. Det er fuldstændig rigtigt. Der er et kæmpe problem. Især når man så tager i betragtning, at når man er et kommercielt medie, når man er en avis, der skal udkomme hver dag, på den betingelse, at man kan lave profit, at man kan tjene penge til ejeren af avisen, så er det jo ikke abonnenterne, det er jo ikke dem, som holder avisen, der betaler penge nok til, at en avis kan løbe rundt. Så meget koster et avisabonnement ikke i Danmark. Nej, det er annoncer. Og hvem annoncerer i danske dagblade? Det er kapitalerne, det er kapitalisterne, det er virksomhedsejerne. Jamen, jeg mener jo, at som det er i dag, så er magten centraliseret omkring nogle få. Det er dem, som ejer virksomhederne. Jeg kunne jo godt tænke mig, at magten blev fordelt ud på alle de mange mennesker i Danmark, som ikke ejer. Alle de mange mennesker, som bliver nødt til at sælge deres arbejdskraft, altså arbejde for en arbejdsgiver og få løn for det. Vi bør fordele magten ud, sådan at det er den brede befolkning, sådan at det er de almindelige mennesker. Som kommunist, så drømmer jeg jo om og arbejder frem imod det samfund, som vi kalder det kommunistiske samfund, som er det klasseløse og det statsløse samfund. Det vil sige, der har vi reelt fjernet, hvad skal man sige, i hvert fald den del af magten, som er magten over andre. Men vi vil altid have magten over vores eget liv. Så på den måde vil magten jo altid spille en rolle, men du har ret, vi arbejder frem imod et samfund, hvor magten skal fuldstændig væk. Men på vores vej mod det samfund, hvor man kan sige, i hvert fald magtinstitutionerne opløses, staten og dets undertrykkelsesmidler, politiet og hæren. Frem imod det vil vi jo igennem en fase, som vi kalder socialismen, hvor der stadigvæk findes centraliseret magt. Det mener vi er nødvendigt, altså hvor centraliseret på den måde forstået, at det er flertallet af befolkningen, der har statsmagten, og på den måde altså undertrykker et forsvindende mindretal af befolkningen. Vi mener godt, at vi kunne lade sig gøre igennem en lang proces, hvor mennesket bliver uddannet. Vi snakker mange generationer, mange generationer, men hvor mennesket bliver uddannet og udviklet i retning af at kunne tage ansvar for fællesskabet og kunne tage ansvar for hinanden og ikke udelukkende tænke på egne interesser. Jeg har så svært ved at forestille mig, hvordan vi skal organisere vores samfund langt ude i mange generationer ude i fremtiden i et kommunistisk samfund. Men jeg kan mere konkret sige, hvordan jeg forestiller mig det under socialismen, som jo er et skridt på vejen. Og der vil det jo blandt andet være, at du i stedet for, at det er fabriksejeren, der bestemmer, hvad der skal blive produceret på fabrikken, så vil det være arbejderne på fabrikken, der i samarbejde med resten af samfundet tager beslutninger om, hvad der skal produceres her. Altså på den måde får man bredt beslutningerne ud, så det bliver en kollektiv proces.